Den får ikke nok skin der i shoppen, faktisk. Ja, hende pigen der. Hende the red hat. Ja, ja, hende har jeg også købt. Men jeg tænker, den her, de her challenges, de hedder dive. Jeg tænker, så passer det her lidt bedre til. Skal jeg også lige prøve at finde et... Hov, vi skal måske lige have noget party assist på. Jeg har taget på search a supply drop within 10 seconds of landing. Og der skal gå tre gange nemlig. Så tænker jeg... Hvad? Ja. Search a supply drop? Ja. Altså når der er landet, så jeg tror også, det gælder, hvis okay. vi skyder jeg den troede, ned. Det var også, når vi, når vi var land, så skulle nå, vi gøre det. Nej. Så tænkte jeg, det er faktisk umuligt. Det tror jeg også, det er umuligt. Det tror jeg, det er. Nej, når den lander, så skal det gå 10 sekunder. Og det skal vi gøre tre gange, så jeg tænker, hvis vi tager partisys på den. Sådan det, vi skal gøre det i 6 games. Vi har kills ved Hydro 16 eller Holly Hedges. Jeg ved kun, hvor Holly Hedges er. Hydro 16, det er der nede ved dæmningen nu. Den der bygning, man lander ned i. Nå. No. Og så ja, damage til descending supply drops. En community challenge. Man får point ved at spille med venner og revive folk og heal med bandage og sådan ting. Og så når hele communityet de har skaffet et vist antal point til sammen, så får man en gratis rap. Som passer til hende der i shoppen nu. Kommer det, eller? Det er i gang. Så, no. Og det slutter den 1. december. Og jeg tror, at altså, det er sådan, man behøver ikke rigtig gøre noget. Det er bare nok, man lige får et point, så er man blevet med, og så er det resten, der for resten. Så man skal bare hele... Revive en, eller man skal bare, hvis du spiller et spil med en ven, som vi er i gang med nu, så eller hvis vi er venner, hvem ved. Men det tæller, så har man allerede fået point på den måde. Jeg havde lige glemt, at vi lavede challenges i kort øjeblik. En kort nøgenpik. Ja, nu er spørgsmålet så bare, en pik, er den ikke altid nøgen? Er den ikke altid kort? Og også det. Men nej, der er ikke noget, du har tøj på. Så er du også altid nøgen, du har bare tøj på. Det kan man jo ikke sige, Køl. Nej, det føler jeg det. Det er måske nøgen, ja. McDonald's drive-in, der siger de også altid noget med en nøgenpik. Ja, det er rigtigt. Velkommen til McDonald's, der går lige en nøgenpik. Det er rigtigt. Så kigger man til venstre, og så står der bare sådan en nøgenpik midt i det hele. Står der bare en penis? Ja. Jeg lander der er en, der lander med mig. Det her blå. Hvor er inde? Hvor er døren her? Jeg breaker ind. Jeg ved ikke. Hvor er der nogen her? Er der nogen her, der er stået? Fandt ham. Min nade. Oh, jeg ramte en med en nade, men han døde ikke. Der er en her ved mig. Fuck, det er... Awkward turtle. Jeg tænkte, at der ikke var noget gulv. Så får han også lige med trappen. Ja, jeg tænkte... Ja, vi kan jeg tænke. Åbenbart ikke. Jeg har set min shotgun. Jeg har en harpoon. Jeg kom til at smide min shotgun for en harpoon. Du... Du elsker at se det. Ej, du har ikke det. Jeg tænkte, at der ikke var noget gulv. Jeg begyndte med at prøve at sætte min trap, ikke? Og så er det fordi, det er jo selvfølgelig hans gulv, som jeg lige skulle smadre først. Det er en lame, eller det er en sten. For den her vinkel, der kan jeg ikke rigtig se. Er det en sten, eller det er det en lama? Det er en sten. Der er også en lama. Super. Der er en lama ved siden den sten, du troede, det var en lama. Der var en sten lige der omkring, og der er en lama derovre. Der er en dame. En nok. Er det ham, du skyder efter ham i en butik? Nej. Men han døde der. Are you kidding me, der han har skjold. Hvorfor har alle sammen skjold? Hvorfor skader min shotgun ingenting? Så sidder du lige der og gør lidt. Og dem ovenpå os, de har skjold. Hvorfor får alle skjold nu? Jeg kan ikke lide det. Vil du have en shotgun kill? Ja, det vil jeg gerne. Are you fucking kidding me? Hvis bare jeg kunne få sk... Han har 1 HP. Jeg står på min skærm, han har 1,3 HP. Ja, det står der også på min. Jeg skal lige tjekke, om det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Jeg spottede den! Jeg var ikke kønnet den der gang! Nej, jeg har lyst til at lande på bare for at få noget skjold. Men det er nok dumt. Eller hvad? Ja, det kan du egentlig godt. Ja, så vi begynder at clean up. Jeg går bare derind. Okay, gud. Han glider selvfølgelig igennem, mens det er ham der. Du hader at fucking se det. Oh my god, det havde jeg det spil endnu. Very nice! Jo. Du er også den case. I back. Back again.
Wow. Fisk en sløbfisk op til mig. Der er faktisk tre hernede. Og det er sjældent. Ja, og en flopper. Og en flopper. Og en flopper. Og en flopper. Så vi går efter to cifrede i træk. Flopper. Flopper. Det er faktisk, det er faktisk muligt. Vi er oppe på nu. Vi er oppe på, vi er oppe på 6 nu. 6 i træk. Og det var... 6 i træk. Ja, ja. Hvad, har de disabled drops eller hvad? Er det, det en prank? Være. Jeg læste... Og vi kommer til den challenge. Der var en challenge, som der var bugged. Og det var en eller anden, der hed noget med, når man skulle få kills, hvor man ikke sådan sigtede. What? Spiller du på chancen? Oh, drop! We take this one. Vi skal lige skyde den ned os. Vi skal gøre 200 damage hver. Vi var lige når vi er derovre. Der er nogen, der er bygget over, når det drop. Fucking hell. Skal vi bare lige klare den med damage på den? Vi bare skyde den. Det her vi lige med at drop. De skyder vist også selv den ned. Jeg klarer den nu med den, altså det der med ops der på vej ned. Hvad er det der også? Hvad er det der også? Ja, jeg har tabt den her. God edit, mate. Droppet is your mission! Ja, der er ikke meget at gøre der. Nu ved vi, at drops eksisterer. Åbenbart før kun sådan næste sidste cirkel, men ja. Så kommer de så til gengæld også. Jeg har fået en gave. Du er godt gift. Hvad det ikke? Nice. Nå har du fået en eller anden... Jeg har fået en gave mere. Skide godt. Okay. Det er sikkert samme person, ikke? Ja, det er det. Jo, det. Og en mere. Har han bare købt hele ejendommen til dig? Jeg takker mange gange. Han har købt mig en pickaxe, og så har han købt mig to skins. Så mange, mange tak. Åh, oh, der. Okay, Lazy ja, Lake og Easter Pyre. Det der eliminations ja, without any downsize. Jeg tjekker lige, om den virker. Jeg kan se den der. Og der! Jeg har sat en trap ind i den bygning her. Men den er meget, meget obvious. Der er ingen med det er på lobbyen, tror jeg. Det er det også. Han går han bakker ud i min trap. Og man bakker baglæns. Du havde at se det. Oh, hey, der er en lige her. Ham havde jeg ikke lige set. Han går op, han vil sådan smadre min trap ham den. Han er her. Very nice. Jeg fik den der aim without John. Virker den? Ja, åbenbart. Det har jeg også godt fået. Jeg har også fået to. Okay. Her. Yeah. Er det egentlig hurtigere delfinen? Ingen idé. Men det gider starte. Jeg var faktisk tæt på ikke at klare den. Oh. Men når den er klaret, så kører musikken videre. Det er lige irriterende. I got it. Okay, så skal vi op til Lazy. Ja. Så skal vi en tilbage igen. Ja, musikken er... What the fuck? Det er den anden. Den er bare lige der. Jeg kan heller ikke se den lige nu. Nej. Det er lidt mærkeligt. Og solen kommer også. Det gør derfor, man kan se den. Kører den ud i solen? Nej. Hvor fanden er den henne? Den burde da have været lige her. Det er lige det der. Det kan jeg ikke forstå, det her. Nej. Der er nogen herovre. Ved den her fiskehytte her. Sådan at læse. Så må vi bare se, om vi kan... Ja, her er time trialen også. Nå, okay, nice. Du. Jeg tager vi den lige i stormen her. Overskud. Overskud går til mit mål. Ja, eller jeg skal den her vej, basically alligevel, så. Tag den i båden, tror du? Jeg tror, du skal være i vandet for at aktivere den, jeg går, du kan. Jeg klarede den! Det kunne slå. Det er altså, jeg blev skudt fra en afstand. What the heck skete der? Nej, der er 13 HP. Pull an item, pull an opponent and catch a fish. Using a harpoon gun. Get dinget, mate. Nice. Kan jeg lige få de minis der? Ja, der er en medkit herovre. Nu bare tage. Han er ramt fra 75. Ej, 72, selvfølgelig. Sådan. Jeg skal lige have ham med harpoonen.
Det var en struggle. Kan jeg låne harpunen så? Jeg skal lige have en item. Kan jeg lige, kunne lige tage et item der? Ja, jeg kan også lige spise dig. Ramte den ene på skjold. Han er nok. Anden har ikke lyst til. Den sidste her. Den sidste kommer op her. Han er ramt. Løber efter ham. Nice. Det skulle godt. Jeg cykler 100 år. Jeg løb bare med min shotgun, tænkte. Jeg vil hellere bruge at komme tæt på, og så give ham et skud. Og ja. Lægge flamins her. Det kunne være fedt, hvis de lavede den der challenge der. Med at man... Oh. Bange en fisk. Jeg har fået harpunen. Yes. Så var jeg lige inden du skød en gang mere. Nå, ja, ja, ja. Det kunne være sjovt, hvis de lavede det sådan, så man også kunne gøre det med fiskestangen. For kunne man ikke det? Kan man egentlig trække items til sig med fiskestangen? Ja, tror jeg godt, du kan, ja. Jeg smed harpunen igen. Ja. Ja, jeg kan godt, ja. Altså, hvis vi kommer, når vi har klaret alle andre challenges, og vi stadig mangler den der med dropsene, så går vi bare lige en team om. Ja, ja, ja. Det kan man klare i på et game, så. Ah. Det var ret højt. Nå, jeg kunne høre det. You fucking blind. Det kan være din. Jeg er blind, for jeg ikke kan høre noget. Skide godt. Ja. Yep. A2 win. Jeg fik et spray. Thank you for casting your line in the Fortnite Fishing Sprint Contest. Okay, skide godt. Der fik jeg lidt spray, aldrig nogen kommer til at bruge. Deal damage to opponent within 30 seconds of using a glider. Så det er bare overspående? Ja. Nej, SMG her mere. Og 1 HP. Han har givet 81, nice. Du havde også set det. Åh, ja. Han har skjold også. Skjold også? Den spanske skjold. Jeg ramte ham fandme med den der. Ja, det gør. Han er hernede med mig. Nice. Og han kone er dig. Med mig? Nej, du er ham. Nå. Det er godt. Han kone med. Jeg nej, det er to mand, de er der begge. Jeg har stadig ikke nogen. Jeg tænker, han havde en shotgun. Det havde jeg selvfølgelig ikke. Så trykker jeg en gang. Ja, det er jo heldigt. Jeg tager gul. Så der har jeg faktisk perfekt landing. Vi boxede bare med hinanden. Ja. Skide godt. Sådan klarer man den challenge nu, fik. It's done, lad. Er der nogen ovenover os? Jeg har ikke noget våben. Der ligger ikke noget våben nogen sted her. Jeg tog ham deres. Ja. Og det er det eneste, der er udover. Tror jeg, alt skal jo på bedre, altså. Og sådan noget der. Ja, der er ikke andet våben, så jeg håber, du har ham. Du kan komme ind og... Ja, han er ikke med skjold. Han er one-tagget mig. Nej, jeg kunne se ham. Okay, han er meget lønner. Ja, det er rigtigt. Okay. Ja, hvis du burde... Okay, nemt. 300 efter 60 sekunder. Jeg ved, hvor... Jeg ved også godt, hvor vi skal lande, Ufi. Jeg får en shotgun, tror jeg. Ja, jeg går bare ned fra. Jeg får en shotgun. Ja. Jeg åbner en kiste, så jeg burde måske have... Jeg vil sidde og åbne en kiste mere. Var det worth it? Nej, det tænker jeg nok. Bitch. Når du overhovedet får den, der kan. Ja, ja. Tror jeg. Er der en ja, jeg fik den der. Jeg kalder dig senior skinkefrans. Det er nok det mærkeligste spørgsmål, jeg har fået i dag. Men må jeg? Mm. Can I has lov? Nej, jo. Okay. Det er ikke, altså, du ved, jeg gør det uanset. Ja, yeah, true. Jeg kan lige så godt, give dig lov. Embrace det. Altså, jeg må skal åbne dem. Yes, og sniper begge to. Skide godt. Shit. Er der folk ved dig? Ja. Hvad får du helt dernede? Ja, jeg skulle ned af liv. Ja, nu har du mistet liv. Kønne. Undskyld. Jeg løber kiste simpelthen. Ja. Jeg fik den ikke. Prøv at, jo, det gør jeg. Jo, det... Eller hvad? Jeg tror, jo, det gør jeg. Den poppede bare ikke op. Den sidste, du manglede? Nej, jeg mangler en mere. Men der er en kiste her. Så de kan finde en mere. Men ikke der er en dernede, hvor at
lige hernede. Jo, jeg tænker, jeg åbner lige den her. Nej, den er væk, den er væk, den er væk. Den skal du ikke se. Skal du sgu ikke gå efter, du? Jeg var nede i Lash. Wait, jeg fik den der ved at åbne en kist. Det er talt, du. Nå, fordi du gjorde det ind. Jamen, det, så talte det der, jeg snakker. Ja, alrighty. Du gjorde det også 30 sekunder efter. Ja, det er rigtigt. Vi har stadig ikke fået en eneste af dem, jeg droppede nu. Oh my god. Det bliver Team Rumble, hvis det bliver nødvendigt, at man skal klare alle sine missioner. Lige landet, kønne. Ja, den lige landet, den der. Det er skam, hvis den ikke tæller den der. Faktisk vildt, at vi får lov. Hvor så tæller den bare ikke engang? Jo, den talte. Skide godt. Jeg prøver at sige det, eller sådan, så det lyder sådan. Ah, bare rolig. Jeg indrømmer gerne, jeg tjekkede lige for en sikkerheds skyld. Nå, okay. To meter op. Hvad fanden laver ham derovre? Er ham derovre skudt? Nej, en over nordvest. Han gemte sig i en lille busk. Han er det skyder der ned igen. Det er jo super. Jeg ved ikke, hvordan jeg er i live. Nej, han er BG, husk det. Jeg har ikke set nogen af dem. Okay, det er ham. Åh, det er ham! Jeg tænkte, du er dig. Okay, du er det. Nej, jeg er ikke ham. Nej, du er ikke ham. Oh, shit. Han bliver ret irriterende med den BG der. Ja. I dag, det går lidt som det plejer, når vi klarer challenges. Ja. Nå, skal vi se. Hvad er der så her? Deal damage with two different weapons within 30 seconds. Dealer damage. Skal vi ikke bare gå ind i Hvad hedder det? Jeg tror også, vi klarer. Eller, altså, nå, jamen, vi kan godt bare tage det andet først, skal vi ikke? Hvad for noget? Vi mangler både. Der er to andre, vi også mangler. Jamen, det kan vi bare gøre i Team Rumble også. Så det er rigtigt. Det er rigtigt, det kan vi også. Den er over ved dæmningen. Jamen, hvor er den? Den er om på lygtepæl. I'm right there, right there. Du er lige der. Du er lige der. Nå, jeg troede, det var sådan, der Roo Sandstorm derude i. Du er lige der. Velbekomme. Kan jeg nå lygtepælen? Nej. Dårlig. Der er en fjende her, men vi er gode venner alle sammen, ikke også? Han er venlig ham her, tror jeg. Eller hvad? Fall damage! Det var ikke nok. Skide godt. Der er du lidt... Jeg døde stadig ikke det der! Are you actually joking me? Der var lidt til at dø alligevel. Simpelthen. Tung shot for. Jeg gør ingenting mere. Jeg er færdig med min challenge. Jeg er venlig. Ja. Ja, jeg lige laver noget en kant her lige med måske, men sådan er det jo. Jeg har fået en. Nice. Ja, godt dreng. Skulle lige droppe ned. Jeg venter lige på, om der skulle droppe ned her. Det var ikke nok skud. Åh, undskyld. Så lige match. Jeg har fået et skin nu, eller hvordan og hvorledes. Jeg har fået et skin, tror jeg. Jeg har fået et skin. Hvad var det der 1 ud af 3 så? Why are he not to have a skin? Wait, okay. Find the black... Super. Backblink hidden in the Chaos Rising loading screen. Chaos Rising. Locker. Har jeg den loading screen? Chaos. Nej, jeg også den, lige danser. Den har jeg ikke endnu. Så man kan ikke få backblinket endnu. Så det er måske på en loading screen til næste uge. Det vil give god mening.